En af dem, der virkelig kender til debatten om, hvorvidt det er CO2 eller solen, som står for temperaturstigningen på jorden, er Henrik Svensmark. Ham har vi sendt vores reporter ud til. Henrik Svensmark, han kom tilbage i 1996 med en virkelig banebrydende teori, som han stadigvæk arbejder videre på. Ud fra den teori, så mener Svensmark, at det er solens aktivitet, der afgør, hvordan klimaet er her på jorden, og at den smule CO2, vi mennesker pumper op i atmosfæren, den ikke spiller nogen rolle. Helt kort fortalt, så er ideen, at solen den styrer, hvor mange skyer der er her omkring jorden. Og hvis der er mange skyer, ja, så er temperaturen lav. Er der få skyer, så er temperaturen høj. De hænger ofte over hovedet på os. Lidt for ofte, vil nogen måske mene. I alverdens former og afskygninger. Skyerne. I gennemsnit er næsten 2/3 af jordens overflade dækket af skyer. Det kan være som lave, tykke, hvide skyer, eller som tynde isskyer højt oppe i stratosfæren. De fleste skyer hænger i et par kilometers højde over jorden. De driver med vinden, transporterer vand rundt i luften og giver regn til planter og dyr. Men de har også en anden funktion. Når sollyset rammer skyerne på vej mod jorden, reflekteres mere end 1/3 af strålerne, og dermed også en stor del af solens varme, som sendes ud i rummet igen. Om natten kan skydækket ligge som en dyne og holde på varmestrålingen fra jorden, men det er den kølende effekt, der er langt den største. Så jo flere skyer, der er i atmosfæren, jo koldere er klimaet. Skyer kan opstå på en blå himmel, drive lidt med vinden og fordampe igen. Ja, faktisk er det kun hver tiende sky, der giver nedbør. Skyer dannes, når luften overmættes af vanddamp, og vandet derfor kondenserer sig til små dråber. Hvis vi stiller et glas vand i en lukket kasse med almindelig atmosfærisk luft ved stuetemperatur, så vil vandet i glasset fordampe, indtil der er 100% luftfugtighed inde i kassen. Nu er tilstanden stabil. Hvis vi sænker temperaturen inde i kassen, mindskes luftens bæreevne, og der opstår en overmætning af vanddamp. Det vand, der er til overs, skynder sig at finde en overflade at sætte sig på. Vi siger, at vandet kondenserer, at vanddampen bliver til dråber. Men der kan ikke danne skyer, uden at der er partikler i luften, altså en overflade, som vanddampen kan kondensere på. Ikke engang tåge. Partiklerne kan være forurening fra f.eks. biler, eller det kan være naturlige partikler fra vulkaner, træer og planter, eller salt fra skumsprøjt på verdenshavene. Men det undrede forskerne, at der var så mange partikler i atmosfæren. Især over Stillehavet var der langt flere skydannelsespartikler, end der burde være. Det var det mysterium, Henrik Svensmark fandt en mulig løsning på i 1996. Hej. Hvad var det så, I opdagede? Altså det, som vi har arbejdet med, det er at prøve at forstå, hvordan skyer dannes. Og en af de overraskelser, der har været, eller ting, som man ikke har forstået, det er, at der i atmosfæren dannes klynger af molekyler, som kan man sige er kimen til skydannelsen, at de bliver dannet under forhold, hvor man ikke forventede, de ville komme. Det, man gjorde, det var, at man havde nogle fly, der målte over Stillehavet. Og der målte man pludselig en masse bittesmå partikler, og man kunne ikke forstå, hvor de umiddelbart kom fra, fordi man ikke forventede, at de skulle være der. Og det er noget, som er vigtigt for at forstå, hvordan skyer rent faktisk bliver dannet. Altså det, som vi arbejder med, at det er rent faktisk ladninger fra den kosmiske stråling, der er med til at danne det, de her små partikler. Sådan en supernova-eksplosion, det er fra sådan en, at langt det meste af den kosmiske stråling, den kommer. Og det, der sker, det er, at når en stjerne eksploderer, altså bliver til en supernova, så dannes der nogle gigantiske trykbølger. Og når de rammer ind i nogle af de ioner, altså atomer uden elektroner, som er omkring supernovaen, ja, så accelereres de her ioner op og får ekstrem høj hastighed og farer igennem universet. På et eller andet tidspunkt, så kommer de så ned og hamrer ind i jordens atmosfære, og her møder de pludselig en masse stof. Det er for eksempel ilt og kvælstof, som farer rundt herude i vores ydre atmosfære. De her ioner, de smadrer ilten og brinten til ukendelighed,
og der kommer masser af små ladede partikler ud af det. Og de her små ladede partikler, de er så med til at stabilisere, at der kan dannes molekyler ude i atmosfæren. Og de her molekyler kan så vokse sig større og større. Og så har vi altså de partikler, som skyerne kan danne sig om, de partikler, som forskerne ikke vidste, hvor stammede fra. Ja. Hvor lang tid har man egentlig kendt til, at der findes kosmisk stråling? Man opdagede det i 1916. Det var Victor Hess i Østrig, der opdagede det. Og han tog op i nogle balloner og fandt ud af, at der var mere... luftballon? En luftballon. Og så fandt ud af, at der var mere og mere stråling efterhånden, som han kom længere ud. Så det er det her, der er jeres maskine? Det er vores maskine, ja. Og det skyer de der små dråber? Ja, det er små dråber, der bliver dannet, og så kan man faktisk se nogle spor efter partikler, der går igennem. Og hvad er det? Altså, du siger, man kan se den kosmiske stråling som hvad? Som de her striber. Nå, de der bitte små lange? Ja, lange lige striber. Det er en kosmisk partikel, der er løbet lige igennem kammeret. Det ser jo helt vildt ud. Og ligesom vi ser dem herinde, så løber der faktisk partikler igennem os hele tiden. Der løber måske 120 partikler igennem os i sekundet. Igennem os mennesker? Ja. Og det er jo ikke noget, man lægger mærke til, men det har det gjort lige siden tidernes morgen. Og det gør ikke noget. Det har altid været der. Okay. I denne lille kasse har Svensmark vist, at den del af den kosmiske stråling, som baner sig vej helt ned til jorden og ind i kammeret, lige præcis danner små perlerækker og dråber i den overmættede atmosfære i kammeret. Men mængden af kosmisk stråling ændrer sig hele tiden, og det er her solens aktivitet spiller ind. Den kosmiske stråling kommer ud fra rummet. Når den møder vores solsystem, skal den først igennem solens magnetfelt, heliosfæren. Heliosfæren virker som et skjold mod den kosmiske stråling og beskytter alle planeterne i solsystemet. Når solen er meget aktiv, er heliosfæren, skjoldet, stærkt, og der kommer ikke så meget kosmisk stråling ned til jorden. Men når solens aktivitet er lav, som den har været de sidste 2 år, så er heliosfæren svag, og der kommer mere kosmisk stråling ned til os. Og dermed dannes der flere skyer, fordi der er mange partikler i atmosfæren. Altså, en svag sol er lig med en svag heliosfære, som giver mere kosmisk stråling, der fører til flere skyer og dermed lavere temperaturer. De sidste 2 år, hvor solens aktivitet har været lav, der burde der så ifølge jeres teori have været flere skyer og dermed lavere temperaturer. Passer det, vi har målt, så også med den her teori? Det passer faktisk ganske godt. Det er rigtigt, at solens aktivitet har været ekstra lav de sidste 2 år, men man kan sige, at solens aktivitet faktisk er faldet siden midten af 90'erne. Og vi har jo faktisk ikke haft nogen egentlig opvarmning af jorden de sidste 10 år, og meget tyder på, at temperaturen faktisk er begyndt at falde. Vi kan se, at energiindholdet i havene er også begyndt at falde. Så jordens temperatur ser ud som om, at den faktisk går nedad og ikke opad. Men det er jo sjovt, for man hører jo alle steder nu, at temperaturen stiger. Men du mener altså, at den falder? Altså det er ikke noget, jeg mener. Altså det er et faktum, og det er blevet erkendt for bare et år siden, eller deromkring, når man sagde, at temperaturen rent faktisk ikke har steget, så blev det mødt med meget stor modstand. Men altså nu er det blevet erkendt, og det har sågar været i Science, at temperaturen ikke stiger. Og spørgsmålet er, hvad er det, der foregår? Hvorfor hører man ikke mere om jeres teori, nu hvor vi har den her kæmpe debat om CO2 og opvarmning? Altså det er lidt som om, at videnskaben stort set er sat udenfor. Men uanset altså, hvilke diskussioner vi tager, så kan man jo sige, at nu kan det være, at solen selv kan vise, hvor vigtig den er. Så i fremtiden, hvis vi får en afkøling, og det passer med solen, så kan man sige, så er den jo selv vist, hvor vigtig den er.